I dag der er det søndag, og det er endnu en vlog. I dag der skal vi bare chille med Anton. Vi skal chille med Anton, og vi skal ud og køre bil. Men skal vi hente Tilde? Eller nej, hvad skal vi, når vi skal ud og køre bil? Vi skal hente Tilde. Der skal vi hente Tilde. Ja. Det er Antons søster, og der kan I faktisk se, vi har jo lavet en video med en, der kan I se lige her op i korten. Skal I huske på, at I skal gå ind og subscribe til min kanal. Den hedder Tony, der er ikke nogen video endnu, men det bliver fucking sjovt. Det er en engelsk kanal, som Anton starter. Ja, der må I gerne gå ind og subscribe. Engelske video, hvis I har lyst til det. Ja. Yeah. Det var det for en Vi er kommet ned i Antons gård, nu skal vi køre. Vi var også til fest i går. Det var en anden fest, en Gustavsfest, og det var på. Det var crazy. Velkommen til bilen. Vi er kommet ind i bilen, og det er Anton, der skal køre, og det har jeg ikke set på vloggen endnu, jo. Nej, det kan godt være, det kan det. Hvor langt har du haft kørekort, Anton? 4-5 uger, men jeg er i hvert fald bedre end alle de andre, der kører bilen i vlogs. En BS og Krille? Ja, det er ikke så godt. Tog jo 4 gange, før du fik kørekortet. Ja, men det var fordi, jeg var uheldig. Altså, var uheldig. Han har nogle dårlige sensorer. Men nu har han kørekortet, og vi skal ud og cruise. I bilen, men vi har lige fundet ud af en ting. Vi skal gå ud og hente Antons søster Tilde. Ja. Vi skal over og hente Robert i Harskov, og så skal vi hygge. Anton, vi er kommet til Robert, og vi er i stille kvarter, så vi skal helst ikke spille for vild musik. Hvor er det, han bor lige præcis? Det er her, Robert bor. Kom ind og se, eller? Hvad så, Robert? Ja, okay. Hvad så, Albert? Får du lavet nogle vlogs? Ja. Lillebror. Yes. Albert filmer bare. Hvad har I lavet? Har I bare været rundt omkring? Ja. Byerne har bare været i Harald. Skal vi bare fuck med ham? Ja. Vi skal over hen byen i Harald, og byen har vi set. Det var ham. Byen er ham, der ligner en 40-årig. Det er byen, der ligner en 40-årig. Hvad er det, I spiller, drenge? Vi spiller jo Rocket League, Albert. Og du, Benno? Det er ikke Benno, det er min lillebror. No. Robert, han skal spille trommer nu. Det er fordi, jeg er god til det. Anton her, du vil tage den her imens. Okay. Har du også spillet trommer? Ja, Anton har gået til trommer i 2 år. Må jeg så prøve, Robert? Jamen, det må du gerne. Ja. Wow! Er det din have der, Robert? Nej. Forældres. Roberts forældres have. Nej, Robert, lad være! Lad være, Robert. Du har ikke sagt, at Bamse bor i din have, mand! Det gør han. Det er Bamses legehus. Robert, han har simpelthen Bamses hus i haven. Hold da kæft, mand. Det er her, de optager Bamse nu. Det ved jeg ikke. Men det var lækkert lige at se Roberts have. Nu skal vi ud og køre bil. Vi så har Nyborg, Albert. Er du med? Fuck med byren, jo. Byren har min varme have. Hold ved godt, hvem der er. Hvad skal jeg lave, Albert? Jamen, så siger jeg bare, nu er vi på vej til Harald. Over til byren. Sig hej, og han ved det ikke. Jeg glæder mig sygt meget. Glæder Anton sig? Ja. Salve. Missionen er fuldført. Vi er kommet til Harald Nyborg. Harald. Robert, hvad skal der ske nu? Harald. Vi skal ind og prank byen. Hvordan skal vi prank ham? Hvad gør vi? Så bare hej. Okay, vi forskrækker ham. Er det det, vi gør? Han står i kassen. Robert og Anton også. Så du også? Ja, det gjorde jeg. Han opdagede os. Drenge! Han løb ud herfra, han opdagede I også, hva'? Nej, han gjorde det. Jeg så godt Rubs og Anton. Lort, det prank, man. Wow. Men det var rigtig grinerne at chille Harald Nyborg. Nej, det var lort. Vi smutter byen. Blev du stadig pranket, byen? Ja, blev du ikke forskrækket af det? Jo, jeg blev så bange. Det gjorde de der to piger også. Ja, oh my god. Vi er stoppet lige nu, fordi vi er kommet til Lyngby Storcenter. Yes. Og nu skal vi bare gå i Lyngby og chille lidt og lige få noget frokost. Ja. Lyngby. Vi skal bare finde noget mad, mand. Det er dejligt at gå i Lyngby. Sig noget, drenge. Godt. Det er også noget. Der var lige nogle søde venner. De var de sødeste, jeg nogensinde har set, Alba. Vi hoppede udenfor og vente, og Anton han har fået en laksewrap. Laksewrap. Er den god? Hvad giver du den? Jamen, jeg giver den faktisk 10 ud af 10. Og jeg har lige bestilt en burger med pommes frites og lidt, så det bliver også lækkert. Robert. Hej. Er det der penge, du tjener på vlogging? Ja. Kan du købe en Red Bull til mig for dem? Så er det sammen. Hvem er det? Noah. Vi venter på Albert's mad. Vi
fald. Albert, hvordan smagte det? Rigtig godt. Nå, skal vi gå ud og lave en vlog? Lykke Storcenter, vi er gået fra Albert. Yes. Vi kan da ikke være sammen med ham mere. Nu skal vi på eventyr. Ja, vi skal til København. Nu skal vi med her. Sorry. Fucking kæmpe! Hvad er min vlog? Du skal altid drille mig. Nej, det var cool nok. Men jeg siger Albert, I er lort. Drenge, de elsker at mobbe mig, mand. Men nu skal vi videre ind til... Vi elsker dig, Albert. Vi elsker dig. Vi skal videre ind til København. Ah, yeah. Er det bare en video, det her? Nej, det er thumbnail, men jeg filmer. Men ja, det er thumbnail. Haha. Dynikeren! Lad nu være med at tage min vlog hele tiden. Jeg vil gerne selv have en vlog, bare. Men husk, I kan følge Robert på Instagram, Wobbings. Ja, Wobbings. Mamma mia, mamma. Mamma mia. Hvor har I været henne? Vi har været i Lyngby. Men nu er vi lige smuttet hjem forbi Benno. Mm-hmm. Og Benno har jeg set i Drengerøvs Challenge. Nej, hvor er Benny med? Nej. Det er sgu svært at kende forskel på, ja. Men par to er han med. Par to er du med. Den hedder også Bella. Ligesom min hund. Bella. Nemo er kommet. Nemo er her. Ej, så hvad så? Nu skal Nemo med i bilen, og så skal vi tilbage til Helsingør. Ja. Vi har kørt i bilen en tid, og vi er på vej om til Hansen. Ja. Det der sker, det er lige før, der åbnede jeg ruden, og min finger sad i klemme. I kan se min finger her, den er helt smadret, mand. Den slog sig. Nå. Det er ikke så lækkert ud. Nej. Men vi skal hjem og hygge i Antas fars lejlighed nu. Yes. Lige nu, der går mig og Robert helt alene i et center på Kik. All alone. Hvad kan man se under en ko, der flyver? Yver! Nej, det var fandme kulerne, de tog din anden vej. Vi gik igennem centret, fordi det er hurtigst. Jeg laver lige en dansesekvens med dig, så står der danser her. Okay? Robert, han har fundet noget rigtig spændende, som vi skal se. Stil lige over til den, Robert. Flot. Der kan I se, at hvis Robert han lavede en vloggenkanal, så er der sådan noget, han vil filme. Det er sådan noget, du filmer, Albert. Nej, ikke helt, men nej. Hallo, det er noget andet, Robert. Har Albert nogensinde vist i vloggen det her klamme hoved? Hvad er den her nøjeren i? Det er min fars lykkesmål. Filmer og blog. Hey, drengene, mand. Sig hej til vloggen. Hej. Hvor fuck er Albert hen? Albert! Fuck, han henne? Han er ikke her. Albert! Er du skidt, eller hvad? Albert, hvad fuck laver du? Hvad laver du? Jeg sidder og læser Harald Nyborg tilbudsavis. Ej. Slet ikke sponsoreret. Nu er vi alle sammen herude. Er der party ude på lukket, eller hvad? Ja, party! Kom nu. Skal jeg tage dig? Drenge, jeg slukker lige vloggen, så tager jeg lige, Albert. Anton har nemlig et skateboard, fordi han er verdensmester i skateboarding, det står der her. Og det er fordi, de engang har lavet sådan en ting, hvor de skulle køre i dem her, så fik de sådan en her. Der var ikke nogen oplader til sådan en dur, ikke? Så går vi her i Antons lejlighed, og vi skal interviewe nogle af de kendisser, der snart kommer her på den laksefarvede løber. Og der har vi den første. Hej, det er Anton fra Nogle Pækker. Ja, hej. Hvad glæder du dig til at se filmen? Ja, det gør jeg helt vildt meget, ja. Kan du bare gå ud? Ja, okay. Jeg vil ikke snakke med dig. Er der flere kendisser? Der kommer ingen til der? Hej. Er du ikke med i den der drengerøvsvideo? Jo, det er jeg. Okay, ses. Vi lige stod op. Vi gik desværre rigtig tidligt i seng i går, så jeg nåede ikke at filme mere i går. Men den her video skal bare stå, og jeg håber, I er nyt. Jeg håber, I har liket. Jeg håber, I er abonneret. Så skal I huske som altid, at I kan følge mig på Instagram, Albert Dyrløn, Snapchat, Albert Dyr. Og så siger Robert farvel. Robert. Farvel.